Undskyld, jeg lige afbryder for en kort bemærkning. Til dem, der har deltaget i vores arrangement hele dagen, vil jeg sige undskyld, at jeg nu siger endnu mere. Og til dem, som først er kommet her til aften, vil jeg sige rigtig hjertelig velkommen til vores 50-års jubilæumsreception her i Science 2. Det er vel kun på sin plads, at man på sådan en 50-årsdag kigger en lille smule tilbage. Og siden etableringen af Forskerparken i 1962, så kan jeg altså roligt sige, at det antal teknologiske landvindinger, der er, og de innovationer, der er kommet ud af Forskerparken, det er ret imponerende. Vi taler om flere hundrede forskellige tiltag, og vi taler om tiltag, som samlet har opnået milliardomsætninger, og som har også opnået milliardeksport for Danmark. Så helt uden betydning er det, der foregår i Science 2, absolut ikke. Vi har lavet en lille memory lane herover med nogle af de ting, som er blevet opfundet, og nogle af de produkter, som er kommet på markedet fra Science 2 gennem de sidste 50 år. Og jeg håber, I vil bruge lidt tid på at lige besøge vores memory lane. Innovation og nytænkning er jo desværre eller ikke desværre, det er bare en konstatering, at det er en risikabel forretning, og desværre så har vi jo også gennem de 50 år set en række virksomheder bukke under i Science 2. Men vi er glade for at kunne sige, at vi heldigvis har betydeligt flere succeser, end vi har fiaskoer. Mange flere. Vi har i dag haft folk samlet til en konference om Open Innovation. Det har vi gjort af 2 årsager. For det første, fordi det haster, at vi i Danmark får sat gang i innovationen. Men det haster også, at vi får brugt et begreb som Open Innovation, inden det forsvinder. Jeg tror på, at om ganske få år, så vil vi slet ikke tale om Open Innovation mere. Så vil det simpelthen bare være den måde, man laver innovation på, hvis man vil være konkurrencedygtig. Innovation, det handler i stigende grad om netværk. Science 2 handler om netværk. Science 2 handler om innovation. Vi ser med glæde frem til de næste 50 år, og til at følge de teknologiske landvindinger, som jeg er helt sikker på, der vil komme ud af vores, nu har vi hørt begrebet i dag, økosystem heroppe, og vi ser frem til at følge mange af de spændende virksomheder, der er her i Science 2. Jeg vil gerne sige alle sammen tusind tak, fordi I kom her i dag og var med til at gøre det her til en rigtig speciel dag for os alle sammen her i Science 2. Og så vil jeg gerne sige skål for Science 2. For dem, som har været her hele dagen, så er der nu tale om en lille recap på, hvad der er sket i løbet af dagen. Og for jer, som først er kommet til nu, så er der tale om en lille historie om, hvad der er foregået her i løbet af i dag. Vi vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen til Per Vers endnu en gang. Tak skal I have. Jeg skal så prøve at lige udstikke en lille plan for Science 2 de næste 50 år. Stille og roligt. Jeg vil benytte mig af moderne IT-teknologi. Det synes jeg bliver på sin plads efter så meget PowerPoint. Jeg vil meget hellere lave en power joint. Det synes jeg er et smukt udtryk. En joint kan gøre dig høj, og det synes jeg, vi alle sammen er blevet på den her dag. Joint betyder også fælles. Joint betyder led. Vi er alle sammen et lille led i denne store, svulmende, kærlighedsfulde krop af innovation. Det, som jeg har fået ud af i dag, mine damer og herrer, det er således. Sådan ser der ud op i mine krødder. Jeg vil prøve at få det hele til at give mening. DJ Morten, han har et beat, der varer 9 minutter. Jeg skal prøve at få dagen fra klokken 9 til nu kogt ned, inddampet til 9 minutter. Jer, der var derinde, I har hørt min første slide.
som var den første time. Resten er nyt. Noget er ikke engang blevet overført til moderne transparentpapir. Så der må jeg bare glo på mit hvide. DJ Morten, giv mig et beat. Vi skal ikke give den gas. Vi skal give den fuld gas, ikke halv gas. Så jeg håber ikke, at I taber jeres krystalglas. Spiller den, ikke? Der kom den så. Godt så. 1, 2, 1, 2, 1, 2. I har godt tænkt over, at den her dato, det er lydmandens vådeste drøm. Mikrofoncheck. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 12, 12, 12. Tolkien har i dag premiere på den lille nye trold. Men det her, det er ikke en hobbitfest. Jeg laver et hip-hop-hit for sejren på 50. Det her, det er min daglige stue. Jeg føler mig så meget hjemme på DTU. Det står for dansk turbo-underholdning. Naturligvis med holdning. Og sejren betyder podekvist. Det fik jeg at vide, det gav mig en hovedtvist. Vi er midt i en arboret, en have af de sjældneste træer, som du har set. Og min personlige frontrunner, det er naturligvis Mr. Sten Donner. Og vi skal holde vores hjerner stive, fordi til innovation er der ikke noget alternativ. Så vi tager den op i andet gear til det næste A4-papir. Total god stil. Se, jeg har tegnet en lille flot bil. Vores traffic, det er et mess. Ikke bare et mess, et hermes. Hvad så Hermes? Fuck Lars. Alle de andre biler føler, jeg burde være stockcars. Har det som Michael Douglas i Falling Down hver eneste dag i København. Og jeg vil søge en flugt, men jeg holder stille ude ved Køge Bugt. Kun i første gear. Hvad er det du giver mig? Hvad kan man gøre, hvis man er et lille firemandsfirma? Åben innovation, en stor industri. Og din appelsin i din turban eller Fanta findes kun i fantasien. Skib den videre til Philips eller nogle andre flotte folk i fint slips. Det kan være, det er varm luft, men hvis det giver fedtfrie fritter, så er det meget sund fornuft. Det er vigtigt i den her kontekst. Hvis du er simpel, så lad være med at gøre det komplekst. Det handler om at have en passion, som du kan servere på 5 minutter i en elevatorpræsentation. I et stort yes-flow, for nu at citere Henry Chesbow. Vi starter med Peter for Capres, fordi at entusiasmen den skal kapres. Min kappe er under et pres, fordi alt jeg har, det er en lille bes. Og det kan godt være svært at blive bisk. Man skal løbe en stor risk. Peter siger, du skal nyde at blive et af de store fisk. Det der, det er en piranha. Så det er en pointe, som jeg gerne vil gentage for den lille nye. Alt er muligt, når du kun fylder en lille my. Det næste, det er Tommy fra Libraton. Jeg har en god vib på min mikrofon. Hej, jeg udtaler lige, at Hi-Fi just died, og vi er store i OS og Dubai, fordi at sheikherne, they do buy. Videre, fordi jeg slider med mine slides, og jeg har så mange sider. Næste, det er Jens Peter for About Mobile. Jeg tænkte virkelig, Abatmobil, god stil. Det var sådan, jeg læste, det var en fejl, men jeg inkorporerer det hele i min freestyle. Markedsandele, vi siger haps, hvis vi ligesom render rundt og har de rigtige apps. Steve Jobs døde sidste år, og han udtalte lige inden, du bruger kun det, du forstår. Men videre til Kirsten Drejer, indtil man bliver helt rundtosset og bundfrosset. Den her branche, det er en 400 kilo gorilla, og dens fjes er helt lilla. Men Kirsten og hendes andre proffer, de er proffer inden for både stoffer og antistoffer. Så de danner skole i kampen imod kræft og imod kål. Hold nu kæft, vi skal skynde os videre til Roy og til Jason og til Jeff. Fordi du ved, at Gillette, det er det bedste en mand kan gætte. Og man må ikke gamble, når man render rundt og repræsenterer en milliardforretning som Procter Gamble. Så det var lige pludselig slut med at sponsere ham der Tiger Wood. Sådan har det været siden 0'erne, fordi når man repræsenterer Colgate, må man ikke være så glad for hullerne. Det handler om brand building. Det er en brændende bygning at komme ud af, det er en vild ting.
Så vi tænder en lighter, og vi skynder os videre til min homie Jeff Snyder. Hey, prøv lige at se op. Hey, send buddhist, du spiller i din tekop. Så vi må finde nogle tips. Prøv lige at tømme din hukommelseschips. Altså, det er ligesom min basis, og jeg skynder mig videre til Jason Onassis. Fordi du skal barbere, ellers er du ikke bærbar, så bliver du en barbar. Så jeg beder bare, jeg håber at I beder fælles om at finde flere idéer. Så vi spørger ud til folkemassen, hvad vil I helst? Vi vil gerne barbere under etagen. Så vi fik fuldt op, og den næste Gillette, den er bare totalt fuldkrop. Nøj, men jeg har ikke tid til at snakke om min behåring, vi skal videre til Roy. Fordi han er så hot, at selv kolde Danmark kan blive til et innovations-hotspot. Fordi vi befinder os på en informationsmotorvej her ved Generation Y. Og jeg siger dig, du er et fortidslevn, hvis ikke alt det du laver, det er brugerdreven. Fordi alle er glade. Du laver lige helt nye kollektioner, så får du 5 gratis barberblade. Jamen bevar mig vel, så er man helt ren indeni uden brug af Ariel. Du skal være kollaborativ for at være kompetitiv. Vi prøver at se det fra et komplet perspektiv. Og på bagsiden af patentet er, at vi skal ligesom bare videre med den her event. Og lad mig se, Jeff, nu skal jeg se, om jeg kan holde kæft. Altså det handler om at lave et produkt, for der er masse flugt. Og folk de holder stille ligesom på Køge Bugt. Han tegnede et sendtegn, og jeg synes det er glimrende for os, der følger flødevejen. Kundeudvikling, produktudvikling i en loop, uden brug af kundegruppe. Fordi yin og yang, det er et livshjul, så følg Jeffs vej, hvis du vil blive cool. Men hey Jeff, nogle gange når jeg bruger min iMac, så er der bare the wheel of death. Men vi skal ud af den boks, lær selv, finansier og voks. Og så skal vi straks videre. Det her det er den sidste, før at hele tidsplanen skrider. Ja, det er danske vejr. Hvis du spørger, Lego, det er Playware. Og mand blandt de største bosser. Det kræver store klodser. Så vi kan kalde dem klodsmajor eller class major. Vi skal videre, det er bare flavor. Vær en early adopter og design din helt ny Lego-helikopter. Fordi Lego det er mere end hygge. Det handler om samarbejde, om at bygge. Det er et under, det er glæde. Og derfor så er det jo på pakkerne under træet. Ja, det behøver ikke at være hårdt, fordi vi deler både risk og rewards. Stage til stage, og der er mange gates. Alle de der businessmodeller, de giver mig næsten AIDS. Tænk ud af boksen. Hvad skal der være i boksen? Vi spørger både barn og voksen. Spørg massen, hvad der skal være af klodser lige ned i kassen. Det hele er co-branding, ko. For mange køer, de giver for meget CO2. Men helt ærligt, hvis han ikke må være med, så bliver knægten sur. Så Adam, han lavede lige lidt arkitektur. Vi nåede lige at få det pakket. Så kom alle hackerne og fik det hacket. Det var det, jeg fik ud af det, og det var så det, og mit navn er Per V, og det her, det var dagen i min helt egen form. Du kan kalde det for min ego-mindstorm. Så jeg siger bare tak for ordet. Nu har jeg stået stille helt derude ved bordet, og det var sådan set en uplanlagt kampagne. Nu synes jeg bare, at vi skal løfte vores champagne. Det var det, jeg sagde. Ryst din ass, giv den gas, og løft dit glas. Om det er stort eller lille, jeg er ligeglad med, hvad du har i promille. Det har vi nok opdaget. Ned med din iPhone, nu siger jeg ikke mere, du har fået det optaget. Få det løftet, og vi snakker ikke om noget om generationskløftet. Mit navn det er Per V.E.R.S. og Zion fylder motherfucking 50. Så ikke for at være en hiphop superstar, men når jeg tæller til 3, så håber vi hurra. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Om 50 år, så kommer jeg og gør det hele forfra. Tak fordi I var med. Det var en fantastisk dag at være en del af. Tusind tak og tillykke.